Vi er på vej ned på Holsted Bodega, meget, meget legendarisk sted. Vi skal have medister. Skal det være i en halv stok, eller hvad siger vi? Er du bare sådan noget medhjælper? Hvad? Er du bare sådan noget medhjælper? Nej, jeg står faktisk bare. Okay. Det er okay det her. Kæft, hvor er I godt bygget, ja. Var du også med til det der med Fred? Så er det billede, mand! Ja, som det er, jeg skal lige have tjent kalm, mor. Og det er så meget stykket, og din t-shirt, den er også rigtig smål. Hvad er det nu? Jo, vi er
Vi har brugt en lidt vodka i uge. Nej, det var ham der høvlen der. Ja, det var ham høvlen. Goddag, ven. Goddag, ven. Jeg hedder Lars. Hvor går det her på Holsted Kro? Gør det? Ja, jeg synes det ikke, det går godt. Er du en af de lokale her? For... Nej, absolut ikke. Nej, du er... Jeg er en af dem, der kun kommer for at drikke bajer. Ja, og du spiller fodbold, kan jeg forstå. Nej, overhovedet ikke. Jeg kommer kun for at drikke bajer. Men... Jeg lukker og slukker for at slukke. Kan I ikke lige lave på moves? Jeg måtte simpelthen forlade stedet. Så blev det lys. Vi har lige overhældet dig i en taxa. Har du gået hjem, Lasse? Nej, man har stået på det lys. Så skal jeg raste og pule! Jo, jeg skal fylde. Velkommen til Holsted Cup, sidste kamp. Ej, det er da ikke sikkert, hvis I går videre. Og jeg overlader interview til Sten. Det er sidste kamp. Her på keeperpladsen, der har vi Rostock, sikker som altid. Og i forsvar har vi Hal Larsson, sammen med Marcin Dar. Svensk spiller. Hvad? Hente fra den svenske liga. For den svenske liga? Nej, det er norske, det er tippeligaen. Ja, Marcin Dar. Er det også lækkert slag? Ja, det er også nu. Ja, Marcin, han kommer direkte fra England. Ej, og på midtbanen, der har vi Mikkel. Han har skrevet mig på halvtid, men han har også lidt spiller lidt fodbold ved siden af. Så det kører bare derudad. Og så har vi, så Mathias op foran. Farlig er nogensinde. Og så har vi Jesper Olesen her. Vores lille maskot. Han spiller til daglig i den tyske Bundesliga. Men han er på fri her til Holsted. Det er vi selvfølgelig taknemmelige for. Og så er der mig, som er direkte fløj fra Manchester. Så sammen med Ronaldo. Og så er det vilde, jeg ved ikke, hvor helvede der sker med ham. Jeg ved ikke, hvor de har støvet ham op. Og så Lars Kaiser. Lars Kaiser. Der har vi vores primus motor, manden. Motoren på midtbanen. Le créateur, jeg kunne blive ved. Med smøger. Ja.